Bien. Vi begynder bare at spille nu. Jeg stopper lige sådan, jeg ikke gælder mig to gange. Det er fordi, enten spiller vi det her, eller jeg lige der noget af det her. Tænkte så fint nu. Eller kors, jeg ved ikke, om vi skal spille det. Eller om vi skal starte med noget CSGO. Noget Ghost Mod. Det er Ship. Hvad vi skal starte med, jeg ved ikke. Eller om vi skal starte med noget City Skylines, fordi det virker jo ikke, der er godt til det. Skal lige ind på YouTube og se. Ja. Om videoen er lagt op, om den overhovedet er blevet set af nogen. Den blev set af en. Okay. Men ja. Jeg tænker bare, at vi begynder. At at spille. Så er det nok bra. Nej, vi tager bare noget CSGO til at starte med. Og jeg skal lige op tjekke streamer den. Stop streaming og stop optagelse. Godt, den gør væk ting. Og der åben til sko. Oh shit. Kan jeg ende her? Shit. Der var sgu en ting. 2 sekunder. Så lader lyden fra her. Og lige se her, om vi kan se spillet. Ligner det ikke, kan jeg? Hvorfor kan jeg ikke det? Hvorfor kan jeg ikke se mit spil? Oh, fuck. Jeg finder lige et spil her. Jo. My bad. I kan se det hele. I kan se alt, hvad jeg gør. Se mig spille og det hele. Ikke? Yes. Yes. Okay, ja, I kan se det hele. Nice. Okay. Oh, shit. Det er ikke valgt hold, tror jeg. Så her. Throwing flag.
Oh, fuck. Wow. Wow. Skal jeg skrue lidt ned for lyden her? Fordi jeg aner ikke, om I kan høre mig. Are we rushing in, or are we going sneaky peeky like? Decoy. Flashbang. Did okay that deploying flashback. I have a Yaka. Yeah, he does streamery. Okay. I don't know the stream. Fuck, I kan nærmest ikke høre mig, jeg snakker alt for lavt. Okay, vi prøver lige igen. Ej, jeg hedder Jakob, og i dag så streamer vi det. Fuck, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh fuck. Ej, fuck. Ja, okay, det er sådan her, jeg bare skal snakke. Jeg skal bare snakke sådan her. Så kan I høre mig helt fint. Og jeg skal lige stoppe lyden fra mit stream. Fuck, ja, okay, det er sådan her, jeg bare skal snakke. Jeg skal bare snakke sådan her. Sådan der. Oh shit. Okay, nu går vi fucking ud og flækker dem. Bomb has been planted, fuck. Fuck, det var sgu det to, det var ikke fair. Det er ikke fair. Not fair. Oh, what? Køre. Nå, køre. Okay. Okay, nu løber vi faktisk bare, fordi vi ved, hvor de er. Fuck! Whoa, holy shit. Down. Okay, vi skal lige se den her. Han defuser. Wow. Han defuser den ikke. Oh shit! Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Jeg ved ikke, hvorfor jeg stemte ja. Jeg stemte bare ja. Decoys out. Throwing smoke. Okay.
Oh shit. Við móðu einn líka alveg fóð hann. Það er svona það. Det gik da rimelig godt. Men I kan bare skrive, hvis det er, vi skal spille noget andet. Er det kun der? Sådan. Okay, jeg dræbte 6 alligevel. Eller, nej, det har jeg sgu da ikke. Jeg dræbte 3. Sådan der. Og prøve at snyde os med den der granat der. Hvordan? Han har det samme våben som mig, eller hvad? Bare med skin? Ja. Det havde han. Fuck. Men hvem er han egentlig, som der ser med? Kan jeg se det? Hvem er han nu? Burde jeg kunne? Det kan jeg ikke. Men det er dejligt, at der er en, der gider at se mig spille og streame sådan noget. Det er dejligt. It's not bitch. Ej, hvor er de dårlige dem for mig der. Kom nu, defuse den fucking bomb. Defuse! Vent. Grenade out.
Nice, Jakob. Joe, hey, see you. For not for Starbucks. Oh. Kan ikke komme ind på din Twitch. What? S Ø P no. Skype. Ja. Så er vi venner med hurtigt også. Hvad sagde du? Oh my god, kan jeg ikke lave en gruppe samtale? Men det skal jeg snart. Men hvad mener du med, at du ikke kan komme ind? Nu er det for. Det er, jeg kan bare ikke invite ham med til Skype. Hvad? Vent lige. Ja.
Okay, men så venter vi lige her, prøver at få et opkald. Men vi fikser lige Skype. Jakob? Ja? Dag. Dag. Så er vi klar. Okay. Fordi Tia sådan en game. Ja. Ja, har du overhovedet vundet nogle kompet? Eller nogle af de andre? Hvad sagde du? Du sådan spiller kompet og så... Det ved jeg. Hvad? Det ved jeg. Jeg spørger, om du nogensinde spiller competitive? Det har jeg. Okay. Godt nok. Andreas? Så starter du bare. Er mapsene fine, eller skal jeg have nogle ture eller frem? Det er ligeglad. Jakob? Ja? I går der bandede jeg 4 personer, og den ene har mundbandet, og så lidt efter. De tre, der sad, jeg bandede ikke. Det er to af dem, det pømbandede, og den ene, det var en uge. Wow. Det ene, han løg over for mig, og man ikke om jeg svinede ind til. Fordi han sendte mig en video af det. Og den anden, han sagde, at jeg bare skulle bande ham på den her lorte, så det gjorde jeg på ham. Og sådan er du skal jo ikke give ham hans vilje. Jamen, jeg synes, det er jo fint nok, hvis det er lorte, så bander han jo heller ikke ind. Nej, det ja. Hvis det er lorte, så kan han bare lade mig komme ind på det igen. Men vi bander også Gert for AK-147, der ikke går meget nu sådan. Fordi to dage i træk, så har han været flæb over for alle de nye subs. Wow. Så er mig nu sådan noget. Wow. Så jeg ved du godt, hvor mange der blev valgt? Ja. Nej, det ved jeg faktisk ikke. Der blev valgt 8 nye subs. De der fucking mange, der har sagt op og sådan noget. Holy shit. Hvem var de andre? Der er mig nu sådan... Max et eller andet. Jeg kan også en eller anden Toby. Det var 4 af dem. Jeg kan ikke huske så mange. Det er fuck altså, jeg kan ikke huske alt for mange. Okay. Men det er vildt. Men blev Houston egentlig ikke også? Han har været i lang... Han er junior af dem nu. Hvad? Han er blevet junior af dem. Okay. Ja, og Holst også. Holst? Nå, nice. Og ja, hvis vi siger, det er ikke den rang, jeg normalt ligger i. Er det for noget? Det er ikke den rang, jeg normalt ligger i, Eller det er ikke den der er en, jeg spiller i normalt. Okay. Jeg tror heller ikke, det er ham, der er du med, at du ikke kan komme ind på min Twitch? Men det var fordi, du havde skrevet Jakob med 2 C'er i din Twitch-link. Ups. Undskyld. Det er mærket, det du var. Ja, men så er det jo derfor. Mhm. Okay. Au. Hvem har lagt en bombe? Ja, det var godt. Den gjorde godt nok ondt i mine ører, der. Okay, der har han. Men Jakob, hvad har du købt? En Desert Eagle. Nå! No. Okay! Holy shit! Jakob, jeg fik 2 nade til hovedet på en gang. Okay. Fuck, flex. Fuck, Desert Eagle. Holy shit, det gjorde ondt. Andreas. Det gjorde ondt. Andreas, jeg gik ind i... Inde i Long Doors, ikke? Så får jeg bare 2-8 til 100 til 3 HP, så kommer jeg ind med farsøren. Go. Bare blandt den, Jacob. Ja. På
putte den bombe ned. Ja, yeah, shut up! Jeg gider købe ham. Mikey, okay. He's running as fast as he can. Vent. Okay. Wow. Oh. Løb. Jeg vil gøre det, de siger, jeg ikke skal. Ja, det, de siger, jeg skal, det vil jeg ikke gøre. Nej, jeg sagde ikke. Ah. 2 sekunder. Der er kun en B. De er kun en B, så er det fint nok. Ej. Kom, jeg er værd. Du er så tyk, Jacob. Du er så fucking tyk. Hold helt op, det er det jo. Hvordan kan min mikrofon være så lav, og den skruet helt op ind i OBS? What the fuck? Kan det ikke se? Du skal nå. Test. Okay, hallo, test. Hallo, test. Hallo? Test? Ved du, jeg handler lige på bombevognen, Anders. I got this. Okay, det er... Okay, jeg troede lige, at der var en fejl her. Hvor var det der ulækkert, Andreas? Så du det? Ah, jeg... Hva? Oh, what? Okay. What the fuck? Hvad er det, what? Der er sådan der med... Oh shit, jeg skal hurtigt, men du spiser. Nå, lige meget. Nå, jeg døde. Shit happens. Det må man sige. Jeg fik det lige gjort på mig, for det lå vi før, ikke? Så skal jeg lige skrulle lidt op for dig, jeg kan næsten ikke høre dig. Oh shit. Let's go. De er oppe i vores. De er oppe i spawn. Andreas, lige over i hjørnet. Pas på, der er en oppe i vores spawn. Han gør ondt. Han har en MVP. Du kan sådan set, jeg kan så holde bomben med, når du bare må kigge. Den er blindet sådan her ved. Lige på det fjus. Okay, nice. Nej, han er nice. Nice, mate. Nice. Jeg tror, jeg skal have lidt mere mere på. En taser. Ja, klar, jeg får lige wallbang. Ja. Hvis jeg rammer ham der, ikke? Så skulle det altså live. Jeg er lige bag ved dig. Oh shit, var der en der? Ja, jeg har regnet med den. Tjek lige, om der var... Tjek lige, om der er nogen. Okay, jeg løber hen planter. Ja. Okay, jeg har ikke set noget. Sådan der, nu skal vi bare defende den. Der kommer også nogle gader. Bare hold der, Jacob, jeg har Oh shit, der er en der. Åh, jeg var
ret klar på det der, og det der også har granat fra ham. Go, Jacob. Skyd ham. Oh shit, der er også en der. Der er to! Det er ikke fucking fair, der er to! Ej, seriøst, nu defuser din. Ja, det er så også min skyld, hvis jeg siger lidt. Det er defuser, når. Jeg har sådan et bombeview lige nu. Hvad? Ja, jeg spectatorer af en eller anden grund bomben. Ja, det var fordi, der ikke var flere tilbage. Okay. Jeg var død. Det er jeg ikke vant til. Jeg er ikke vant til, at der er ingen, der er levende, når jeg er død. Fordi jeg plejer at dø så hurtigt. Shit, hvordan fuck han rammer derfra? Ej, jeg så lige hans lille hoved, jeg skal lige til skud. No. Men det er sådan nærmest efter en måned, hvor jeg havde prøvet at få mit prøvet at få det til at virke sådan, jeg kunne streame på Twitch. Så endelig efter en måned, så havde jeg endelig fundet ud af, hvordan. Så det var rimelig dejligt. Men det tog så også lige en måned at finde ud af, hvordan det var, jeg skulle gøre. Han lægger ham noget grund der. Og så fandt jeg lige pludselig ud af det. Oh shit! Flashbang! Bare skud! Nice. Reload. Er du døde? Uff, kaster bare flashbang. Ej, du blev selv blind, hvad? Ej, det er sådan lidt, fint. What the fuck skudte du om der? For mig så skudte du igennem noget. Oh my god, jeg tildede. Bare plant. Plant nu for fuck's sake. Plant den. Så han kunne nok plante den, så vi kunne vanke. Ej, den her idiot, der har bomben, man. Wow. Seriøst. Wow. Det der skete ikke lige. Fuck er du henne? Jeg kan ikke se dem der er du. Jeg kan se dig. Jeg kan bare høre. Oh fuck, jeg har mit streams lyd sat til i baggrunden. Jeg kan bare høre mig selv. Så tænker jeg, what the fuck? Sådan der. Nu kan jeg ikke høre mig selv. Oh fuck! Ah shit. Det var godt nok hurtigt, de kom til spawn. Spawn så udgår vores gen. Plant! Lad os plante den. Det var planting. I går så spillede jeg også CSGO. Der løb jeg bare rundt med en taser hele tiden, jeg tabte faktisk en del. Åh! Jeg skal ikke den der, jeg skal have Akon. Hvorfor tager du Akon? Jakob. Hvorfor tog du Akon? Jeg kan se, at jeg står hacky og boosted. Hvad? De mener, jeg hacker. Hvem? Dem der på sit boosted, ender I ikke sikker med sending, bare kan bare lande og hacky. Jeg tror, hacky det betyder, jeg hacker. Det tror jeg også. Jeg ved bare ikke lige. Jeg tror det er fordi, at du one-shotted ham med den der gun der. Siger jeg, og så bliver du selv headshotted. Ej shit, jeg skudte efter ham. Jeg ramte ham, tror jeg. Løb. Vi har dem. Skyd ham, hvis det er. Bare væk derfra. Oh shit. Sæt din pistol til automatisk. Der er to ballon. Bak op, kig til højre, hurtigt. Oh, what? What? God ass. Sige Google oversat hurtigt.
Jeg vil også sige, hvad sådan... Er det egentlig dig, som der som der ser mit stream lige nu? Eller hvem er det? Fordi jeg kan ikke se, hvem der er, der ser mit stream. Er det dig? Det gør du, jeg er inde på den. Hvis du er inde på den, så er det det, ja. På et tidspunkt, så var der 5, og så på. Hvor bliver det rush? Pas på derinde, der. Det er jeg godt forstå, hvorfor de tror, du hacker, du skyder igennem alle mulige ting. Fucking idiot! Hvad fuck, der er en, der har taget min gun. Der er en, der løber rundt med min gun. Autosniper for noobs. Er der nogen, der siger, hvorfor slår ham der ikke sin pistol på automatisk? Okay, når jeg kan købe en autosniper løber, så vil jeg bare købe sådan noget. Okay, nu prøver jeg. Jeg går 47. Du har bombe. Du har bombe. Vil du gerne have det? Nej. Jeg sagde bare. Jeg ved ikke, om du vidste det. Storm ham. Vi stormer ham bare. Oh shit, what? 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 What var han? What the? Wow! Bare report ham, hvis det er. Tilbage ved dig. Så er det, de ikke tænker over det. Det skulle jo ikke. Prøv lige at skrive i chatten, så kan jeg lige prøve at tjekke, om jeg kan modde dig. Vent lige. Jeg skal lige efter en runde her. Ja. Vent der lige. Jeg skal lige have på dræbe ham der ballon. Du løber ikke, Jacob. Det er fucking bare. Jamen, jeg kan ikke se en skid. Den er bare... Hvad er der? Chris, det er en af Russia, du fik af, han er skabt 95. Han er lige 12, siger. Hvor meget bly skal han have? Åh, oh, shit! Der var Molotov. Op ved A, der er en, der står der. Godt, er du klar? Så på! Ham ramte du ikke. Du fucking tæt på. Han kommer ned efter dig. Jeg tror, han er bagved dig. Han er 100 bagved dig. Okay. Åh, oh, nok. Det er jo ikke klør. Hvor? Han var der. Jeg kan se hans lille grimme hat. Sagde du lige kokain? Nej, det er så fast. Løb! Bare gør et eller andet. Han ved, du er der. Kom nu sted. Det er AWP, dog. Prøv lige at skrive noget i chatten. Jeg skal lige se, om jeg gør dig mod. Wow. hvordan gør man? Er det herinde? Det sagde ikke, hvad jeg skulle skrive. Jeg tror bare, jeg skal trykke på mig. Ja, er det den her? Er den nu? Time out. Er det ikke den? Nej. mod user. What? Mod user. Mod user. Hvad fuck? M-O-D user. Hvad betyder mod user? Det er ligesom admin. Okay, fordi så jeg har moddet det nu. Okay. Hvis du prøver næste runde, hvis du prøver at skrive noget, så burde det stå der. Jeg står lige her.
You have added as a moderator for this room. Okay, ja, den har også sagt det. Men men i næste, hvad det nu det hedder i næste runde, så kan du for eksempel lige prøve at skrive noget igen, så burde der være et specielt tegn ude foran. Jeg skal nok lige read stream først. Ja, det skal du nok. Fordi så burde der komme et specielt tegn, tror jeg. Det burde komme et svært eller sådan noget. Okay, tjekker. Næste runde, så kan du lige skrive noget. Og så burde der komme et specielt tegn. Nej, Andreas. Højre. Okay, jeg løber bare rundt med min pistol lige nu. Det er en håndpistol. Oh shit. Nu har jeg AWP'en. Fucking nose. Jeg kan ikke se nu. 100 de AWP. Eller han er AWP. Wow, det er upræcist, hvis man går imens man skriver. Okay, så prøv lige at skrive noget i chatten, så burde der komme et svar eller sådan noget ud foran dit navn. Det er ikke en sat noget. Yes. Bare sig noget, du har skrevet noget. Har du skrevet? Ja, men nu skal jeg ind på mit spil igen. Ja, nice. Ja, når du skriver, så er der et svar ude for... Når du skriver nu, så er der et... Når du... Jeg kan se det lige nu. Når du skriver, så er der et... Så er der et svar ude foran dig. Okay. Det vil sige, hvis der er nogen, der... for eksempel på andre streams, når hvis der er nogen, der opfører sig ikke så godt og sådan noget, så kan du time out dem og bande dem og sådan noget. Ja, det ved jeg godt. Ligesom alle andre. Streams for at folk kan diamond mod. Oh shit. Oh shit. Den er med penge. Jeg ved ikke, hvordan jeg døde dog. What? Nej. What? What? Hvordan så den der? Kom til at huske det, kom. Det ved jeg ikke, men hvor er han kommet den om, eller ikke? Wow. Det er det, jeg overrasker mig endnu med, hvordan han ikke kom ham. Jamen, det kan være, man ikke lige er så god med AWP. Det er jeg for eksempel ikke. Bike. Jeg løber også tit rundt med AWP, fordi jeg skal øve mig. Jeg får så også no-scope af nogen og sådan noget. Så planter han sgu. Plant nu! Tart! Sådan der. Oh shit. Nej! Hvis han lige holdt inden lidt længere, ved han er plantet, så skulle han bare... Jeg har vinde, hvis du står, men hvad med ikke at plante den? Ja. Jeg kan ikke forstå, hvorfor der er ingen, der kan finde ud af at plante her. Måske de gider at gøre den. Hvis de ikke gider at gøre det, så skal de bare droppe den, seriøst. Altså, jeg har jo flere point, men har jo nemmere ham ved at ranke op. Jeg ved ikke, hvordan man ranke op. Det er en F, det er også blevet 110 games. Okay. Jeg ved heller ikke, hvordan man får point. Jeg spiller kun CSGO meget sjældent. Jeg gik faktisk bare ind i CSGO i dag, fordi jeg ikke anede, hvad jeg skulle streame. Og der var ingen, der var sådan en femmels noget, der var sådan en femmels noget, der så min stream, ikke? I starten. Ikke? Hallo? Ja, der var sådan en femmels noget, og så som der så min stream i starten. Jeg sagde, at man på engelsk og på alle mulige, på engelsk og på dansk, at man skulle skrive i chatten, hvad jeg skulle spiller, så viste jeg mit Steam-bibliotek frem og sådan noget. Der var ingen, der svarede. Der var ingen, der skrev en ski. Okay, jamen så spiller vi bare CSGO.
Og jeg sagde, så jeg lavede så også en video på YouTube inden, og så så streamen kom, så streamen kommer også på YouTube og sådan noget. Efter. Og tog sig. Fuck, hvad det? Hvad så du ikke det der? Han var kommet så hurtigt. What? Så han går nok også løbe hurtigt. Kan du ikke mene? Philip, ej, så tager han det. Så skyder han ham efter. Følg lige med, så bare på Acer. Jeg vil ikke blive stående lige op. Jeg sagde, han fik faktisk 4. Kom her, fuck it. Lige med. Kom. Tjør du? Hvad laver grøn? Så trækker han sig, det andre er AV, mand. Du bruger en bådskift. Kommer så. Hallo? Jakob? Jakob? Jakob. Nej, det mener han ikke. Ja, ja, præcis. De har nok alligevel ikke vundet, tror jeg. Så er jeg tilbage. Det skulle du, Jacob. Så bare lige hente en okay. Okay? Ja. Yep. Det var også okay. Oh fuck! Løb! Det var den sidste tilbage. Jeg stod bare i spawn. Så når jeg rent, så kan jeg bare høre den der bump der. Oh fuck. Det er da ikke, hvorfor en kage der er ventens pakke. Godt. Hvor er det? Jeg prøver lige den her. Den har jeg prøvet et par gange i gavesmåt, den her gun her. Nu prøver jeg den lige i CSGO, det har jeg aldrig prøvet. Oh shit, jeg bliver sniper. Der er nogen, der prøver at skyde mig med en sniper. Tag på en dør, hvis du fucking spiller det over. Der er selvfølgelig ikke noget, så der er 20 minutter at vente. For hvis vi ikke har det, så ikke dårligt. For eksempel. Så er der kigger, uden at vide, hvor det er den der. Hvor er de henne, de bitches? Der var en der! Så fucking en. Ja, Jacob, ind der hurtigt. Jacob, derinde, hvor du er klar. Get wrecked, bitch. Jeg ved det. Jo. Der er en tilbage, hvor fuck er han henne? Ja, hvorfor er du egentlig aldrig inde på GameOpen her? Jeg har bare lidt glemt at... Jeg overvejede også at gå ind og streame noget GameOpen i dag. Ja, ikke så langt op, Jacob. Ja, det er bare lidt fint. Hvis du kigger ned i jorden, så kan du ikke se en skid. Fuck er han den? Der er 13 sekunder tilbage, nu må han gerne snart komme. Vent hvad? Vent hvad?
Men hvad, der er nogen, der stemmer om at smide mig ud? Ja. Wow. Ja, det var der også to af, før man så FK. Hvad? Det var der også to af, man så FK lige før. What the fuck? Hvad fuck er det galt på den mandskår? Jeg sidder og streamer. Jeg sidder og... Men Jakob, du går sgu da heller ikke bare FK i competitive. Det ved jeg godt. Hvad skal jeg ellers gøre? Det er lidt svært at hente kage, når man spiller. Ja, det er derfor ikke, at gøre det. Nej, jeg vil have kage. Ej, hvis jeg kan snipe ind igennem det her smoke her. Ja, men. Jeg blev ikke smidt ud. Oh, shit. Shit. Gaten bag ved dig. What the fuck? Hvor tit spiller du lige CSGO? Jeg vil sige, jeg har bare spillet i cirka 3.000 timer af lov. Hvad er der andet af her? Hvordan fanden kan den være B? Ah, min svær er for ondt, man. Ej, hvad er det? Fuck, laver du? Bumme! Hvad laver du? Løb! Du gik til fjusen. Du når det ikke. Du har 10 sekunder. 1, 2, 3. Hallo, Akbar! Hvad? Jeg lige ved, hvis jeg laver Rockbar, så bliver rundet en 9-11. Det kan godt være, hvis at hvis det er et Twitch. Hvis Twitch har gjort så usynlig, og så kigger på mit stream lige nu, at det kan godt være, at du bliver, at at måske, at at stream bliver timed out eller et eller andet, fordi du råbte Allahu Akbar. Skyd ud nu, grønt. Oh shit. Ah, jeg lader. Hvorfor skal jeg skyde efter mig, imens jeg lader den fucking so? Jakob. Op ved B, op ved B. Jeg flyver ind. Oh shit. Så skulle du få sit til at kaste en native på 5 kroner. Ja. Det er jo rigtig OP, det er ikke så bare at stå og på alle kilder, så du får penge for det. Det kan godt sige sådan lidt. Så tilbage, jeg skulle lige have noget mere kage. Ja, men vi... Der er sådan en radiomenuen åben til, hvis jeg ser en eller anden. Ej, hvor er den tyst? Ej, det er ikke rigtigt, hvad jeg lige står i radioen der. Hold target spotted. Oh shit! Jeg skulle lige have trykket et der. B. Tunnelen der, hvor jeg gik ind. Der. Nej, der. Nice. Ja, yeah, det er ikke mig. Lad os bare smide ham ud. Ah, rip. Det har vi så snakket med. Nå! Ej, det vidste jeg sgu ikke. Wow. Åh, oh, fuck, løb. Løb. Hvad løb, man? Jeg løber tilbage igen, fordi han vidste, at han løb derhen jo. Er du rygbart?
Jeg prøver den her nu, sådan jeg har noget sted. Oh my god. Hey, det er ham her, som der prøvede at har lavet en ting om, han, hvis, om jeg skal smide ud i søvand. Fuck dig. Det er ikke mig forbi hovedet. Jo, skal jeg fandme. Han skød også dig i hovedet. Ja, jeg ved det hjemme i stunden, der er liv af det. Kan jeg dræbe dig? Jeg kunne dræbe dig. Åh oh, nej. Wow. Glem det. Nå. John er bare nu endnu ved her. Jeg vidste sgu ikke, at man kunne... drive sine teammates i competitive. Wow. Det var sgu ikke med vilje. Jeg vidste sgu ikke, man kunne det. Og så må man bare join det her. Jeg tror snart, at jeg vil prøve det der. Og det er åbent det der crush og se, hvad fuck det er. Jeg så det bare på Steam, og det var gratis, så downloadede jeg det bare så. Jeg vil se, hvad det er. Så jeg tror, efter et par runder af det her, så starter jeg det op. Og se, hvad det er. Men hvad? Fuck, den gik lige i starten selv. What? Men Boost Animal, hvis du ser det her, undskyld, jeg vidste ikke, at i competitive, at man kunne dræbe sine teammates. Undskyld meget. Mm.
Okay. Så må vi løbe. Ahem.
Gangbo. Thank you.
To runder mere, så begynder vi at spille Quash Quash. To runder mere. De har en. Okay, den her runde, den gælder ikke. Så to runder mere efter den her. Bomber spændende fyrs. We are gonna win this bitch. We are gonna win this bitch. Okay, so on the mirror. Oh shit, den er rundt galt heller ikke, fordi jeg bliver bare skudt hele tiden. Jeg kan sådan prøve at gøre noget forholdt. Se min score her. 0 kills. 1 assist dog. Og 7 død. Nej, 6 død. Så. Ja.
om at spinne det fyrst. Undskyld, hvis jeg ikke snakker så meget i det her stream, men ja. På mit første stream. Så. Ja. Og selvfølgelig, det her bliver til en video, vi har lagt på YouTube også. Fuck, jeg har sgu bombe. Oh, alle de der han. Vi skal hans af. Shit, man. Los Angeles. Los Angeles. Fucking hell, mate. De kommer fra hver sin side. De er 100. De snakkede 100 med Skype. Der er selvfølgelig en rigtig rundt. Så en mere rigtig rundt, så går vi til kurs. The sniper. Han havde mig lige på kornet, eller hvad? Oh my god. Oh my god.
jeg ved dig, din fucking fuck. Jeg ved dig! Yeah, good job. PP some. Get the ball. Yeah, smooth bombing. Folk. Fucking fuck fuck fucking back it back it back fuck. Oh ja, forresten, men jeg skal lige åbne min plop, DJ. Jeg er rigtig dum, jeg har min plop, at jeg har en plop, DJ. Jeg finder den lige her. Jeg skal så lige have lavet en ny blog DJ, fordi det her, det er noget andet. Blog DJ. Blog. Det er Quid Room. Bak, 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 bak. My own room. Okay, så jeg kan faktisk gå herind under min egen blog DJ, som jeg har lavet dem til noget andet. Og så er det sådan en halve. Nej. Men fuck, hvor er det, jeg lavede den her? Konto, sprog. Danske. Okay. Dansk. Plok. Apple plok. Disk. Desktop. Ja, mor! Mor! Mor!
fuck's sake, yes, I don't know you're coming. Så måtte den bare hedde det. Så flokt de tjener med dodekøver. De kan ikke lave dem til noget andet. Men der er... Den er det her til. Så står J-A-C-O-B. H-A-N-S. Jeg går til Hansen. Hvor er fødselen henne? Tilbage til Vesten. Luk dit tjene. Hvad den hedder? Nu kan jeg ikke huske, hvordan flok de fucking tjej hedder. Der. Det er, hvad den hedder. Kopier. Okay, hvis I vil høre noget musik på streamen, så skal I skal I trykke på det her link, jeg skriver i chatten nu. Det skal I trykke på her. Så vil I se, at I bliver taget ind på en plug DJ. Så skal I bare lige lave en character, så kan I putte noget musik på. Jeg putter for eksempel lige ind på her. Og så... Så kan I bestemme, hvad for noget musik vi skal høre. På... Ja, på vores lille... ting her. Så har jeg rykket den op. Så. Du kan vælge alt det musik, man vil. Det skal bare være på YouTube, så kan man bruge det. Var det ikke den her? Sige farvel.
Okay. Ja. Det var bare det. Okay. Okay, YouTube. Og, nej, ikke YouTube. Okay, tak fordi I så med i dag. Og ja, vi ses. Hej hej. Det er bare sjovt. Jeg stopper nu. Så, ja. Hej hej.